And for start number 15, Signe Krab Nielsen og Gammel fra Søtofte. Sådan og Glanny fra Enebakken. Og værsgo at ride. Dem, der skal holde sig klar til næste heat, det er Susanne Larsen og Dina fra Kettilstøden, Isabel Felsum og Farvet fra Bjergskoven, Camilla Utrup og Kristal fra Sødhakker Dvør, og Diana Jul og Merkur fra Horskilde. Det er altså dem, der skal holde sig klar. Flyt dig lige lidt. Ja. Mig kommer an på, hvad der er plads. Hvor er det over? Det er I helt sikkert herovre. Nej. Nej. Okay. Vi har nogle rytter, som gerne skal komme herop til sekretariatet vedrørende freestyle-programmer. Det er Julie Wulff og Juliane Sibrandsen. Altså Julia Wulff og Juliane Sibrandsen, I skal komme til sekretariatet vedrørende jeres freestyle-programmer. Det er bare vores, der er sådan nemlig. Det tror jeg, der er. Julia Wulff og Juliane Sibrandsen, I må meget gerne henvende jer heroppe ved sekretariatet hurtigst muligt. Julia Wulff og Juliane Sibrandsen til sekretariatet hurtigst muligt. Det er vedrørende. Værsgo at skifte galop. Ej, hvor han bare fræk, mand. Der er lidt sødere. Værsgo at skifte tyndt med temposkift. For helvede, mand, hvor er det bare svært at skifte kamera. Når man er vendt sig til sit eget, det var da helt vildt. Det er altså ikke den fedeste optagelse, det her.
Det var kun halv tid, ikke? Ja, tusind tak, rytter. I må gerne tage ned i skridt. I må gerne ride til udgangen i valgfri gangart. 4.4, 4.4, 4.2, 4.6 and 4.6. And for start number 38, Tina Knoblauch og Victoria fra Barnegård. Ikke Banegård, men Barnegård. Hvem skulle have troet det? 4.1, 4.0, 2.9, 4.7 and 4.3. And for start number 85, Lykke Andersen og Glanny fra Enebakken. .4, 4.2, 4.3, 4.6 and 5.1. Thank you very much.